Hej Skytte! Velkommen til din klaveriant, Vicky Sarot. Det blev september måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg lige starte med at sige, at det her er en generel læsning. Ønsker du at få budskaber kun til dig, vil det kræve en privat læsning. Så skal du lige klikke på besked nede i hjørnet. Og send mig en besked, så finder vi ud af det. Når det så er sagt, så er den her video, den er til Skytte, Sol, Måne og Ascendant. Jeg vil lige starte i bagerste rækkefølge, fordi dit bundkort er 10 stave. Og 10 stave handler om, at det har været en svær periode, du har været i. Du har ligesom måtte kæmpe særlig meget for tingene. Og hele den her periode har gjort, at du er blevet lidt hård som sten. Vi har nemlig stenfiguren i baggrunden her. Du befinder dig dog på den rigtige vej. Og det var ikke længe, før du kan smide din oppakning, før du kan smide den her svære periode af dig og baske med vingerne, skulle jeg til at sige, og mærke dig selv igen. Det havde jeg lige brug for at starte med at sige, men på nuværende tidspunkt befinder du dig altså lidt i en sørgeperiode. Vi har de fem bager, og fem bager kommer ofte, når det er, at vi tager sorgerne på forskud, når vi ikke rigtig vil åbne, eller når vi kun kan se de negative ting, men ikke kan se alle de positive ting, som der sker, så at vi har fem bager, der dukker op. I det her tilfælde, der ser vi en kappe. Vi kan ikke engang se, om det er en mand eller en kvinde. Og vi kan ligesom se, at det er nærmest sand i Sahara eller ørkenland. Det er i hvert fald nogle tørre klipper, der er i baggrunden. Så du føler dig lidt ensom, du føler dig alene med dine tanker og med dig selv. Og du kan ikke rigtig se skoven for bare træer. Men det handler også rigtig meget om at fjerne dit fokus, om at... Og fokusere på det positive, for der sker enormt meget konstruktivt og positivt i dit liv i september måned. Og der sker rigtig meget. Så prøv lige at baske lidt med vingerne og tryk på den der knap, der hedder pyt. Det burde vi være bedre til, os mennesker. Og så pep-talk dig selv. Se dig selv i spejlet og fortæl dig selv, hvor fantastisk du er, eller hvor godt du ser ud, eller hvor lækkert dit hår er, eller whatever. For du skal ligesom have det der negativitet af dine skuldre. For du kan ikke se den der blomst. Og vi har rosen nederst på kortet, som er lige bagved dig. Så der venter dig noget rigtig godt lige rundt om hjørnet. Du kan bare ikke se det, og du kan ikke rigtig fornemme det på nuværende tidspunkt, men du er bestemt heller ikke på nogen måde åben over for det. Så smid lige den der kappe, smid lige den der facade, og tryk på pyt-knappen, hvis ikke du kan gøre noget ved tilværelsen alligevel, og så venter om mod de to bager og se den her smukke rose. Roser eller blomster i det hele taget, som på tarot, det plejer jeg jo at sige, at det handler om vores personlige udvikling. Så du gennemgår hele den her udviklingsfase på nuværende tidspunkt. Du tænker meget over livet, og du tænker ikke bare over, hvor du befinder dig på nuværende tidspunkt, men også rigtig meget om fremtiden, også langt ud i fremtiden, altså 10, 20, 30 år ud i fremtiden. Du gør dig mange store tanker om livet. Og nu er det jo forskelligt, hvor I befinder jer henne. Nogle er teenager, og andre er pensionister, som ser den her video. Men hvorom alting er, så er der altså store tanker på tapetet her i september måned. Nogen vil endda tegne noget livsforsikring, eller få ordnet deres pensionsopsparing, så det er up to date. Vi har stjernerne i baggrunden, og når jeg ser stjerner i tarotkort,
eller stjernestøv, så handler det om, om universet har en finger med i spillet, som ønsker at hjælpe os på vej. Så vid, at hvor end at du har konflikter, for eksempel med dine tanker, vid, at universet hjælper dig i hele den her proces, og at du ligesom skal åbne op for den her nye, hvad hedder det, ny tid, du går i møde. Vi har personen på billedet her, som står ude ved klipperne. Der er ikke rigtig noget grønt, og der er ikke rigtig noget frodigt. Der ser det altså lidt bedre ud her, men hun er altså på en tør mark stadigvæk, altså kornmark. Så du har stadigvæk brug for noget kærlighed og noget omsorg, men det skal altså komme fra dig selv af, til dig selv. Så yd dig selv lidt mere kærlighed. Som sagt, giv dig noget selv pep. Giv dig selv en pep-talk, når du går ud på toilettet og alligevel skal vaske dine fingre. Dans, når du er ude i køkkenet, og fortæl dig selv, hvor vidunderlig og fantastisk du er. Fordi du har altså brug for at blive talket lidt op, fordi det har været en svær periode, som du gennemgår. Og det er altså resterne, du befinder dig i her i september måned. Det lysner, og det er lyst i september, men det er forskelligt for jer, hvornår det går op for jer, at kampen er slut, at du ikke skal kæmpe sådan længere. Det håber jeg giver mening for dig. Så har du fået mønternes S, og mønternes S kommer med en ny begyndelse. Det er det første kort i tarot, og etter er altid en ny begyndelse. I det her tilfælde, der ser vi en bygning, og der kommer to forretningsmænd gående i baggrunden. Så for nogle af jer, der vil der muligvis være en opgradering på jeres arbejde. Det kan være, at du får en ny stillingsbeskrivelse. Det kan være, at du bliver tilbudt et nyt arbejde. Det kan være, at der er nogle flere penge på kistebunden, at du får en lønforhøjelse. Eller at det er bare den tid på året, hvor du får udbetalt en bonus. Men det vil selvfølgelig ikke gælde alle, men det vil gælde nogen derude. Når vi har mønternes S, så handler det altså også om en forbedring i helbredet. Så har du skrantet lidt, og har der været nogle ting med dit helbred, så ved, at det altså tegner på bedre tider. Når vi har S'er, så skal vi også stole noget mere på os selv, fordi at det er en produktiv periode, som du går igennem her i september måned. Du er enormt stærk, og du er målsat. Du kan næsten fornemme selvtilliden og selvværdet i den her magiske hånd, der ligesom bliver rakt op. Så stol på dig selv her i september, fordi det er dig, der skaber de her mirakler. Særligt i forbindelse med din arbejdsrelationer. Det næste kort, du har fået, det er 9 mønter, og det siger næsten sig selv. Det handler om rigdom. Det handler om at være det rigtige sted her i livet. Vi har turtelduen. Jeg ved ikke, om du kan se den. Op i hjørnet her. Så for nogen, der flyver der altså kærlighed ind fra højre. For nogen, der blusser kærligheden op. Og for andre, der handler det simpelthen om kærligheden til dig selv. Når vi har 9 mønter, så er der altså en kæmpe udvikling på vej. Du kan også se, at hun står i en døråbning og er gået igennem den her havelåge, eller hvad skal man sige. Så hele det her nye eventyr er altså for mange af jer allerede startet i august måned. Tag imod alt det kærlighed, der er til dig. Vi har haren, eller kaninen, hernede.
Og den er dejlig hvid, og hvid handler jo om uskyld, det handler om kærlighed, og det her med at være ren og åbenhjertelig. Så jeg har altså også lyst til at sige, at for nogle af jer derude, der venter den store kærlighed altså. Så lad være med at være så kritisk og smid den der store facade, som du har fået bygget op på grund af den svære periode. Stol på den proces, som du gennemgår. Du har overordnet positive tanker. Du skal bare stole på dig selv i hele den her proces, som du gennemgår. Det næste kort, du har fået, det er børn. Vid, at dine børn er beskyttet. Så universet holder altså særlig hånden over dine børn. Måske du har været frustreret eller har haft mange tanker og bekymringer omkring et barn i din familie. Det kan være, at der er nogen, der har været syg. Og grunden til, at jeg siger det er netop også fordi, at du har mønternes S, og mønternes S handler om bedring i helbredet. Så muligvis har der været bekymringer omkring et barn og barnets helbred. Men ved, at der er altså beskyttelse. Barnet bliver beskyttet af universet. Vi har kortet ferie. Tag dig tid til afslapning og eventyr. Måske at du skal på ferie her i september måned. Måske du allerede har holdt ferie, men ikke føler, du har fået nok. Så er det rigtig vigtigt, at du trækker stikket og giver dig selv lov til, hvis du for eksempel har tidlig fri fra arbejde en dag, så lad være med at gå ned og hente ungerne med det samme. Så gå hjem og smæk benene op og se en god film på Netflix, hvis det er det, du har lyst til. Eller kør dig en tur og spis en stor is, eller whatever that works, skulle jeg til at sige. Men det her med, for eksempel, da jeg boede i København, der elskede jeg for eksempel at køre til Rungsted Havn. Jeg synes, Rungsted minder om ferie, og det er ligegyldigt, hvilket tid på året du kommer. Der er bare god musik, der er gode spisesteder, de har lavet nogle fantastiske is, og så kan du gå og kigge på de der lækre skibe og drømme om al den rigdom, som man ikke har til hverdag. Det er et rent paradis. Det er også det, kortet her kommer med. Så find dit Rungsted. Hvad hedder det? Nu bor jeg i Odense, så der er lidt langt til Rungsted, hvis jeg skal tage på en kort ferie. Men det er et fantastisk sted. Så bor du på Sjælland, så tag en tur til Rungsted. Op med humøret. Lev i øjeblikket. Så hele det her med at get a bit loose, altså smid de her hæmninger, lad være med at have de her store forventninger til dig selv og til resten af verden. Smil, og så måske lav en A4 tegning derhjemme, hvor du klister sådan en dut fra mælken af. Tag den og lim fast på det her stykke papir, og så skriver du pyt-knappen øverst. Og så tryk på den der pyt-knap, når tingene de... Altså, der er bare... Det er så nemt at sige, at vi skal lade være med at gå og bekymre os altid. Men nogle gange, der har vi brug for rent visuelt, at vi kan gøre noget ved tingene. Så måske du skal have en pyt-knap derhjemme, så du kan slippe de her bekymringer. Innocence handler om at være uskyldig, om at komme ud og lege og slippe hæmningerne fri, apropos at tage en tur til Rungsted Havn. Find dit indre legebarn frem igen. Måske du skal pumpe fodbolden op og lege med ungerne. Måske du skal spille noget badminton eller tennis eller whatever. Bare find dit indre legebarn frem, fordi du trænger altså til i den grad at komme ud og leve livet lidt, og komme lidt ud af dit hoved. Og passion handler om, at hele det her
den her glædesfølelse, det her med at være passioneret, at du befinder dig på den rigtige vej, stol på den proces, som du er i lige nu. Det er så smukt, og det er så ren, og du skal bare nyde det, altså nyde det. Men det kan nogle gange også være svært at læne sig tilbage og tage imod. Det sidste kort, jeg har til dig i den her omgang, det er en krystal, der skal hjælpe dig til at komme igennem september måned, og du har fået en opal. Giv dig selv lov til at lyse og skinne. Mm-hmm. Jeg er ikke så tosset i mine læsninger. Du bliver guidet til at være modig og vise din store personlighed til verden. Tryk på pyt, elsk dig selv og giv dig selv noget mere omsorg. Det var, hvad jeg havde til dig i den her måned. Jeg håber, at du fandt det interessant. Tusind tak, fordi du liker, deler og kommenterer min opslag. Det betyder utrolig meget for mig, også selvom jeg ikke altid får svaret på de henvendelser, der kommer. Smid en besked eller kontakt mig, hvis det er sådan, du ønsker at få en privat læsning. August måned har været enormt overvældende. Jeg har haft 17.500 besøgende bare i august måned. Så tusind tak for dig. Uden dig var det slet ikke muligt. Og så vil jeg bare sige tak, fordi du fulgte med. Og vi ses i oktober måned til en ny læsning. Ha' det godt. Hej hej.